Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal. Ja, velkommen til byrådsmødet endnu en gang. Det er sådan, at vi i dag har to punkter med på tillægsdagsordenen, og det skal jeg lige sikre mig, at I gerne vil være med til at behandle dem også. Det er nækkes der til, og så er vi klar. Og det første punkt, det er budgetforslaget 2023-26, hvor der er en indstilling fra økonomi- og erhvervsudvalget, der går på, om vi skal sende det her budgetforslag videre til anden behandling. Jeg skal kort sige, at der er jo kommet nye oplysninger siden vi har besluttet det her budget, og derfor vil jeg også indbyde partiformændene i forliget samt formandskabet i Socialudvalget til et møde i næste uge, sådan så vi lige kan få tingene snakket igennem. Kan I høre mig? Fedt. Der har jo også været en aftale, ikke at jeg har været en del af den, men om at vi skal begrænse debatten her ved første behandling, og så skubbe det til anden behandling, så vi ikke gentager hinanden. Jeg vil prøve at lade være med at sige for meget nu, som jeg vil gentage igen til anden behandling. Men som Ulrik siger, så er der nye forudsætninger. Det er et tocifret millionbeløb på socialområdet. Det er sådan set også et tocifret millionbeløb på busområdet. Regionen vil skubbe en regning videre til os. Vi har selv en ekstra regning, fordi brændstof er blevet dyrere. Det er generelt nogle nye præmisser, der er for det her budget. Det betyder jo, at der går forhandlinger i gang. Det er forhandlinger, som jeg ikke umiddelbart bliver inviteret med til. Det er jeg selvfølgelig ked af. Men det er jo også forhandlinger, som underminerer høringsprocessen, hvor de organisationer, som det vedrører, ikke har mulighed for at give høringssvar, ikke har mulighed for at blive hørt, fordi det nu bliver lagt op til en forceret proces. Grundlæggende så handler det her jo om, at vi har underbudgetteret, og der mangler penge i kassen. Det er ikke nødvendigvis, fordi vi ikke må bruge flere penge. Vi bruger ikke op til serviceloftet. Det er fordi, der ikke er indtægter nok. Der er blevet givet skattelettelser de år, hvor kommunens økonomi var god, men økonomien går i bølger, og når man giver skattelettelser på toppen, jamen så gør det ekstra ondt i dalen. Den bliver ekstra dyb. Det er det, vi står over for nu. Det er en del af løsningen, eller en af løsningerne, at man simpelthen ser på indtægtssiden. Jeg siger det nu, fordi at jeg håber, at I vil tage det med videre. Jer, der så skal forhandle om det. Se på de kommunale indtægter, ikke bare på kort sigt, men på lang sigt. Derudover, jamen så er det jo på socialområdet, og der har jeg nogle spørgsmål, jeg gerne vil stille, fordi en ting er, at det bløder nu, det er blandt andet på grund af mange års nedskæringer i det forebyggende arbejde, det er manglen på pædagoger, helt fra barnsben, der, som jeg tror, er medvirkende til det, vi står i nu. Men det er jo også fordi, at man på socialområdet har en række private tilbud, der trækker profit ud af systemet. Det er så sent som i mandags, havde DR en ny dokumentar, hvor man igen viste, hvordan et stort koncern af forskellige virksomheder, ejet af den samme familie, inden for socialområdet, sugede penge ud af, det var så Slagelse Kommunes socialsystem. Altså hvordan en medarbejder, der kortlægger det her, og går til sin leder og siger, at vi er nødt til at stoppe med at bruge det her firma, jamen hun er med, eller udtaler, at det sparede kommunen et tocifret millionbeløb. Det er ærgerligt,
at det er en mulighed at tjene penge på socialområdet. Det var tæt på, at det blev stoppet i Folketinget. Radikale Venstre sprang fra til sidst. De borgerlige partier var aldrig med på at stoppe det her. Men jeg vil gerne spørge Viborg Kommune, Socialudvalget. Er vi kritiske forbrugere? Prøver vi at prioritere de bosteder, der ikke er privat ejet, hvor der ikke bliver trukket profit ud til ejerkredsen? Hvad gør vi egentlig for at modvirke det her? Ja, og meget kort vil jeg jo bare sige, at vi har jo egentlig lavet en aftale om, at vi ikke diskuterer budgettet her, så det er jo op til Socialudvalget, om man vil svare nu, eller det kan blive ved anden behandling. Og der er ikke nogen, der har skrevet sig på, så du må vente til anden behandling med at få et svar. Og dermed så skal jeg høre, om alle kan gå ind for, at budgetforslaget oversendes til anden behandling. Stine Isaksen, værsgo. Altså, jeg har jo ikke siddet i byrådet så længe, og nu er jeg jo med i budgettet, og det er jeg rigtig glad for. Men jeg synes jo, Aksel har en pointe i, at når nu forudsætningerne har ændret sig så meget, som de har, så altså, kunne man jo godt fra forligskredsens side overveje at åbne op og invitere hele byrådet med i de forhandlinger, der skal være omkring, hvordan vi håndterer den her ekstra udfordring, som kommer fra Socialudvalget. I første omgang, som jeg sagde før, så indbyder jeg alle, og det er jo også dig, Stine, alle dem, der har været med i forliget, plus Socialudvalget, fordi det er det, der i første omgang og lige nu er det, vi ved noget om. Det er korrekt, der også er udfordringer på transportdelen, men det er ikke noget, vi er orienteret om endnu, og det er ikke noget, som på nuværende tidspunkt går ind i 23 i forhold til, hvad der er blevet forelagt for os, og derfor kan vi ikke tage stilling til det. Det, vi skal tage stilling til, det er helt konkret ekstra 10 millioner i 2022 og 2023. Så det er det, der i første omgang vil blive diskuteret, og der er ikke snakket om endnu at åbne forliget, der er bare snakket om, at vi skal have en diskussion om, hvad vi gør, en dialog om det. Skulle der så ske nogle nye ting, så er det meget muligt, at vi inviterer byrådet ind efterfølgende. Aksel, også her. Ja, kort sagt, nu der ikke kommer nogen debat, så kommer jeg ikke til at stemme for, at vi sender det her budget videre, fordi jeg grundlæggende mener, at det er et budget, der ikke hænger sammen. Der kommer uforudsete udgifter. Det gør der nu, det gør der givetvis også næste år. Og man har ikke peget på, hvordan skal vi løse de her problemer. Når man ikke vil se på indtægterne, jamen så ender det med uspiselige besparelser. Derfor ønsker jeg ikke at sende det her budget videre. Det er i orden, og hermed så går jeg ud fra, at forligspartierne stemmer for, og Enhedslisten stemmer imod, at vi sender budgettet videre. Og så går vi til sag nummer 2. Eventuel genoptagelse af byrådsmedlemmers mulighed for at følge en medarbejder i en kortere periode, og der lægges op til for økonomi- og erhvervsudvalget, at det bliver muligt igen, efter at corona nu forhåbentlig er på vej retur. Pia Viller Arndt, værsgo. Tak for det. Ja, jamen jeg vil godt lige knytte et par ord, fordi jeg synes, det er et fantastisk godt forslag, det her, som jeg hilser meget velkommen. Det gør jeg, fordi at jeg ser det som en enestående mulighed for os politikere at komme ud, jeg ved ikke, om man kan sige den virkelige verden, men ud at se, hvordan hverdagen foregår for vores kommunalt ansatte. Her får vi muligheden for at komme helt tæt på og opleve hverdagens udfordringer og glæder for vores ansatte. Hvad end det er på et plejehjem, det er på en skole eller et helt tredje sted, så kan det at være med som praktikant for en dag eller flere dage, være med til at give os en masse god input og feedback, som kan være med til at kvalificere os i vores politiske arbejde, og ikke mindst i vores beslutninger fremadrettet. Så jeg hilser forslaget meget velkommen. Jeg glæder mig til, at jeg skal ud i praktik i uge 10, og hermed også en opfordring til jer, mine gode byrådskollegaer, om at bakke op om forslaget, og selvfølgelig om at deltage i praktikken i uge 10, både nye som gamle i byrådet. Tak for det. Tak for det. Og vi følger indstillingen, og går til sag nummer 3.
Boligselskabet Viborg søger om afdeling 19, Mogensgården, fritages for indbetaling til boligselskabets dispositionsfond. Og det er der ikke nogen, der har kommentarer til, så det gør vi. Og så går vi til sag nummer 4, analyse af erhvervsservice i Viborg Kommune. Stine Isaksen, værsgo. Mange tak. Altså, som en del af det nye budget, fordi der skal vi jo ud og spare 15 millioner kroner på administration her i Viborg Kommune. Og noget af det, bliver peget på, det er eksterne konsulenter, som det, man skal spare på. Og så tænker jeg, at det er lidt paradoksalt, at vi så på det første byrådsmøde efterfølgende vil købe nye eksterne konsulenter ind til at lave en analyse af vores erhvervsservice. Det tænker jeg et eller andet sted godt kan være lidt en våd klud i ansigtet på nogle af alle de mennesker, der er ansat her på stedet, som nu skal virkelig til at stramme, livremmen ind og må se nogle af deres kollegaer forsvinde. Og jeg tænker, at de besparelser på 15 millioner, det er jo rigtig mange penge, og det kommer jo til også at gå ud over, det går ud over arbejdsmiljøet, det går ud over den service, som vi kan levere fra kommunens side. Og nogle gange så tænker jeg lidt, at man sådan undervurderer folk i administrative stillinger. Jeg synes, det er meget sigende, når man kommer ind ad døren her, så er der det her ukrainske flag og så en pil. Og jeg har før fremhævet for nogle af de ansatte, at det synes jeg er brandgod kommunikation. Og det, som man kalder kolde hænder, jo på mange måder er varme hænder, som griber nogle flygtninge, nogle fordrevne i en meget udsat position. Så jeg synes ikke, at det er det rette tid og sted for at indkøbe nye eksterne konsulenter, når vi samtidig pålægger vores egne ansatte en meget streng besparelse, som kommer til at påvirke dem fremover. Ja, tak. Og Kurt Mosgaard? Jamen, der skal ikke nogen hemmelighed, at jeg synes, det er en rigtig god idé at lave sådan en analyse af erhvervsservice, både hos os og Business Viborg. Forleden blev jeg igen kontaktet af sådan en lokal byggemand, der kunne fortælle, at han havde kontakt med andre, der skulle lave noget arbejde i Viborg Kommune, men de andre firmaer, de havde absolut ikke lyst til at komme ind i Viborg Kommune, fordi det var bare for træls, og hvis de skulle have en pris for at lave noget i Viborg Kommune, så skulle de have dobbelt pris, fordi det var så omkostningstungt at være her. Og jeg tror, det er baseret på historik og alt muligt andet, og sikkert ikke det er rigtigt, så jeg ved om, at de nu kvalificerer det med et konkret papir, der fortæller om deres dårlige oplevelse med Viborg Kommune. Jeg tror ikke, det er rigtigt, men når det er sagt, så synes jeg, det er godt, at vi bliver undersøgt den her erhvervsservice nærmere ved sådan en analyse her, med henblik på, at vi bærer, for det er jo en del af indtægtsgrundlaget til vores kommune, at vi har et erhvervsliv, som er velfungerende, har nogle gode rammer, og dermed skaber jobs, og dermed skaber penge, både til Viborg Kommune, men også til vores ansatte. Så jeg synes, det er god og fornuftig måde at sikre, at vi har nogle indtægter på. Så jeg synes, det lyder fornuftigt. Jeg synes også, det skal bakkes op af noget andet. Jeg tror, det er utroligt vigtigt, at vores ansatte, der arbejder inden for det felt her, mere på dag-til-dag basis, får nogle tilbagespil på, hvordan de leverer. Når man afleverer sin bil på et værksted, så går det ikke mange dage efter, man får en mail fra værkstedet, der siger, hvad var din oplevelse her? Altså ikke noget, hvor man skal kigge et år tilbage, men hvor man bare skal kigge et par dage tilbage. Det tror jeg, det skal suppleres med, men det har vi drøftet i mere erhvervsvalg, som måske et af tingene, der skal laves som opfølging på det her. Tak. Ja, tak. Og Mads Pani? Men jeg synes også, det er en rigtig god idé at prøve lige at så lige gå kommunens erhvervsservice igennem med en tættekamp. Altså, jeg tror godt, det kan være sundt, sådan løbende, og ligesom at tage nogle områder frem, og så sige, får vi det rigtige ud af de penge, vi bruger? Bruger vi penge på de rigtige ting? Gør vi det på den rigtige måde, hvor det har størst mulig effekt? Og det er egentlig sådan, jeg ser det her. Altså, jeg tror, jeg forestiller mig hverken, vi skal til at bruge mange flere penge, eller meget færre penge på erhvervsservice i Viborg Kommune, men jeg forestiller mig, at vi skal prøve at se på, om vi gør det rigtige. Og der synes jeg nogle gange også, det kan være sådan lidt svært at holde det helt store overblik i alle de indsatser, vi har gang i, alle de ting, vi gør, om de batter noget hver især, eller om vi så at sige får nok for pengene. Så, men på den baggrund synes jeg, det er rigtig fornuftigt, at vi lige tager et tjek på erhvervsservicen og forhåbentlig bliver endnu bedre i Viborg Kommune. Ja, tak for det, Mads. Så fik vi heldigvis lukket solen og det dejlige lyse vejr ude. Og så går vi videre til Axel Ross her. Værsgo. Ja. Jeg er ikke sikker på, at det er det her, vi vil få ud af det, Mads. Fordi det, der foreslås her, jamen det er nogle eksterne konsulenter, der sender spørgeskemaer ud og laver interviews med tilfældigt udvalgte virksomheder
noget i den dur, det er det, som jeg med andre ord kalder pseudo-arbejde. Altså, jeg tror på, at det er rigtig godt, når virksomheder kontakter dig, Kurt, eller kontakter Business Viborg med de helt konkrete oplevelser, opgaver. Men det der med, at man bare i blinde sender spørgeskemaer ud, at nu skal vi svare på dit og på dat, jamen det er et tidsspild ved virksomhederne. Det er et tidsspild her hos os, hvor der bliver brugt en hel del konsulenttimer på at udskrive en pæn rapport. Så skal vi holde møder, hvor vi skal se den her pæne rapport sat op i fine grafer osv. Og det mener jeg simpelthen ikke, vi kan tillade os i en tid, hvor der bliver sparet så hårdt. Altså den symbolik, der er i det over for de medarbejdere, der ikke kan levere den ordentlige service, over for de nedskæringer, der kommer på socialområdet lige om lidt på rådhuset her, jamen, at så har vi tid til at hyre eksterne folk til at sende spørgeskemaer ud i flæng og lave dyre rapporter. Altså, det er jo en forkert prioritering. Når vi siger, at vi skal prioritere det borgernære, det mener jeg ikke, det er at sende spørgeskemaer ud og holde fine powerpoints med dem. Axel, du skal lige være opmærksom på, at der er en åben og en lukket sag her. Og det vi snakker om nu, det er den åbne sag, om der skal være analyse, og ikke hvordan. Det er fri fantasi. Jeg har ikke læst om PowerPoints nogen steder. Det er sådan, jeg forventer, at analysen bliver præsenteret. Det er sådan, konsulenter arbejder. Det er en del af det, når det skal præsenteres på den måde. Hvis det er på en helt anden måde, så ret man da endelig. Men det er sådan, jeg har forstået sagen. Ja, tak. Peter Juhl, værsgo. Jamen helt kort går vi ind for, at vi prøver at undersøge, hvad vi kan gøre for at øge vores kvalitet i erhvervsservicen. Og det gør vi, fordi vi jo ideologisk set tror på, at vi kan udvide vores skattegrundlag ved at få flere arbejdspladser og flere borgere. Ikke ved, som Enhedslisten foreslår, at trække flere penge op af lommerne på de borgere, vi har. Så derfor synes vi, at det her det er en rigtig god idé, som vi selvfølgelig går ind for. Og så bliver jeg ked af det, Stine Isaksen, når du siger kolde og varme hænder, for det har været meget vigtigt for i hvert fald os i budgetforhandlingerne. Det har der ikke været nogen snak om. Alle medarbejdere, vi har i kommunen, er vigtige at gøre noget. Så det er i hvert fald ikke fra vores side, at der er blevet sagt noget om kolde eller varme hænder. Ja tak, og Mette Nielsen. Jamen, det er bare kort til dig, Axel, fordi at, nu snakker du jo meget om den borgernære velfærd, og for at vi skal have råd til den her velfærd, så er det her jo faktisk noget af det, som Peter Juhl også var inde på. Nu kom Peter så før mig. Men det er jo den måde, vi får penge i kassen på, det er jo ved at have virksomheder og skabe arbejdspladser, og for den sags skyld også, hvis vi kunne få nogle tilflyttere. Så det er bare for at sige, at man skal altid sådan huske, når man starter et ideologisk korstog og vil skyde noget ned, så kan det være en kortsigtet løsning. Det her, det mener jeg simpelthen er grundlæggende nødvendigt, at vi ligesom bakker op omkring vores erhvervsliv og ser, om vi kan, hvad skal man sige, understøtte det endnu bedre for netop at få nogle skattekroner i kassen til den borgernære velfærd. Ja, tak. Og Stine Isaksen. Kort til Peter. Det er overhovedet heller ikke det, jeg mener. Tværtimod, så synes jeg faktisk, at dig og alle andre kolleger her i byrådet taler virkelig varmt og pænt om også folk i administrationen. Det, jeg sagde, det var bare, at man ofte omtaler folk i administration som kolde hænder. Og det er virkelig slet ikke det, jeg oplever. Altså, nu sidder jeg jo også i beskæftigelsesudvalget, hvor der er rigtig mange mennesker i jobcenteret, som faktisk er med til at lave en rigtig stor indsats, både i forhold til at få folk i job, men også at få dem i, kan man sige, på højere livskvalitet og få dem samlet op. Så det har jeg stor ros til øverst for. Det, jeg mener, det er jo bare, nu har vi jo også siddet og haft beskæftigelsesudvalgsmøde i går og set på, hvor store besparelser vi faktisk er til at implementere der. Både dem, der er pålagt af os selv, kan man sige, men også nogen, der kommer nationalt fra. Og så synes jeg bare, at når vi nu har sat os som mål, at de 15 millioner så vidt muligt skal findes blandt eksterne konsulenter, så synes jeg virkelig, at det er en våd klud i ansigtet på de ansatte, der nu sidder og skal stramme livremmen så meget ind. Ja, tak. Og så er der ikke flere på talerlisten, og jeg har ligesom konkluderet mig frem til, at Alternativet og Enhedslisten stemmer imod, og at de øvrige stemmer for. Og så går vi til sag nummer 5, mødeliste for byrådet.
Og her er jeg spændt på, om folk kan stemme for. Det ser sådan ud. Det er altid en af de helt store. Katrine Fusse her Rode. Ja tak. Jamen det er egentlig fordi, når jeg lige slår blikket ned over mødelisten, så synes jeg, der mangler et møde. Det er jo nogen tid siden, at vi har været samlet og diskuteret skole, og vi har faktisk et temamøde den 24. oktober, som jeg ikke finder på mødelisten. Jamen, det er fantastisk observeret. Det lader til, at det er korrekt. Det bliver efterfølgende forbedret, så vi også får det møde med. Og så godkender vi resten af mødelisten, og så går vi til tillægsdagsordenen. Det er fra Socialdemokratiets byrådsgruppe, at der er forespurgt om man kan lave en ændret udpegning til børne- og ungdomsudvalget og teknisk udvalg, hvor Martin Sanderhoff erstatter Birte Heidt som medlem af børne- og ungdomsudvalget for den resterende del af byrådsperioden, og at Birte Heidt erstatter Martin Sanderhoff som medlem af teknisk udvalg for den resterende del af byrådsperioden. Og det ser det ud til, at vi godt kan bakke op om. Og så er der også en ændret udpegning i forhold til hegnsynet. Og indstilles, at Søren Roslyng udpeges som medlem og Bent Madsen som suppleant i stedet for Birte Heitz og Marianne Aarhus. Og det kan vi også gå ind for. Og dermed er vi færdige med den åbne del af dagsordenen. Tak fordi I kom. Der er for meget gang i mit hoved. Den er rivrag ruskende gal. Der er i det hele taget temmelig rodet. Her på første sal. Jeg vågner op og er fyr og flamme. Og et par timer efter lukker jeg ned. Hver dag er den samme. Og det bliver ved og ved og ved. Tag den med ro. Tag den med ro. Tag den med ro. Jeg tager den med ro. Der er penge, der skal tjenes. Der er en ryg, der skal lænes. Der er regninger i bunker. Det går ondt i mine klunker. Der er tøj, der skal vaskes. Der er slik, der skal gnaskes. Der er tag, der skal fixes. Der er musik, der skal mixes. Sofa, nu kommer jeg. Sofa. Ja, sofa, nu kommer jeg. Rødre sofa. Nå, men i dag skal jeg ned til min læge og snakke om depression. Esterinlys, der mangler en væg. En defekt kanon. Mund han stikker mig en løbepille eller sender mig til psykolog. Munden bare lige så stille, siger tag den med ro. Yeah. Tag den med ro. Tag den med ro. Jeg tag den nu med ro. For at springe lidt i tiden. Jeg fik svar på mine blodprøver forleden. Jeg var ikke alvorlig syg.
Så nu sidder jeg tilbage med en prognose. Jeg er manisk og lidt af en psykose. Så måske skulle jeg besøge en hjernevrider og forstyrre på mine skizofrene sider. Eller bare give los og sige hvad så. Der gik det egentlig meget godt med ham, Dirk Passer. Jeg må stoppe inden teksten helt forsvinder. Kom ud og hilse på og kysse kvinder. Jeg kan mærke at min puls eksploderer. Jeg kan næsten ikke mærke mine tæer. Tag den med ro.
Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.